Der kan også være nogle gode monitors i det. Jeg bande på dig. Så vil jeg være der. Det deler ret godt. Jeg skal også skide. Ja, du må lige vente. Så ved 15 minutter til vi... Og jeg skal altså faktisk rigtig på toilet. Prøv at høre, vi er i gang med at få en film igennem med en instruktør, der har fået en Oscar. Og det eneste, du går op i, det var, hvorvidt du kom til at overskidens toilet. Nu holder du fucking 15 minutter. Jeg gider ikke, at du fucker det her op, Frank. Er det forstået? Jamen, det er da ikke noget, jeg vælger. Du har da bare stramme ballerne. Nu må du fandme holde op. Jamen, jeg skulle have været på toilet, inden du kom, men så havde Mia jo barrikaderet sig ind på toilettet. Altså, jeg kan jo ikke gøre for, at du ikke vil investere i mere end et toilet. Nej, men det er da sjældent, man har en tudende kæreste sidde ude på toilettet. Det er ikke for mit vedkommende. Nej. 15 minutter går hurtigt, Frank. Ja. Du bliver sikkert også grebet af stemningen. Så er vi her. Kom nu. Nej, jeg skal på toilettet, Kasper. Ja, men når du har været derinde i 15 minutter, så kan du skide alt det, du vil. Den er helt galt. Jeg mener det. Du kan ikke skide, før der er gået 15 minutter. Nej, ikke noget pis, Kasper. Jeg skal på toilet. Det er ikke mit problem. Du kan ikke skide derinde. Kan man ikke få dispensation for den 15-minutters regel? Nej, det kan du altså ikke. Nu må du holde op. Den der 15-minutters regel, den er ikke til at bryde. Sådan er det. Kasper? Skal jeg sige en ting til dig? Hvad? Nu tager du den bil, og så kører du hjem. Tag min bil, så tager jeg en taxa hjem. Nu må du køre hjem og skide. Nej, jeg vil også med, Bille. Ja, men når du skal skide, så kan du ikke med bil. Nu må du altså simpelthen op. Tag den bil. Det bliver sindssygt af dig, Frank. Altså, jeg er også nervøs. Jeg skal da også skide. Selvfølgelig skal jeg da skide. Jeg er da røvnervøs. Men jeg kan da godt holde mig. Har du papir i bilen? Har du papir i bilen? Frank? Jeg gør det her. Hvad? Jeg vil møde Bille. Hej, Frank. Hej. Hej Kasper. Hej, så. Godt at se dig. Er du alene? Frank kommer lige lidt. Frank kommer lige. Hej, Bille. Okay. Hej. Godt, tak. Godt at se dig. Hej. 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 Tak for sidst. Du skal lige måde. Ja. Jeg smutter lige op og henter mig. Nå, okay. Jamen, Så vi ses lige om lidt. Ja, godt. Jamen, det er jo fantastisk at kunne lade sig gøre. Ja, vi er så glade, Frank og mig. Og jeg synes, det er et genialt projekt, det synes jeg. Hvordan skriver jeg sådan, hvordan foregår samarbejdet? Hvem skriver mest? Og sådan. Og det gør jeg. Ja, det tænkte jeg nok. Kan du se det? Jeg kan godt mærke, at der er meget Kasper i teksten. Ikke? Det er et sindssygt godt projekt, og altså med det samme, da jeg læser ting, det her det er mere en dansk film. Man kan godt lave et internationalt projekt. Selvom det er sådan en typisk skandinavisk historie, så synes jeg sagtens, man kan lave den på det engelske sprog.